Hej og velkommen til. Mit navn er Jeppe Manghaver, og med mig i studiet i dag har jeg fået fat i ingen ringere end Charles Astrid Papang. Og Charles, udover at være utrolig dygtig til diverse dyrelyde, så har jeg hørt, at du godt kan lide at spille dodgeball. Ja, det kan jeg rigtig godt lide. Men der er noget med, at din ven vinder hver gang. Ja, han har smugtrænet hele vinteren. Og det er blandt andet derfor, jeg inviterede dig ind, Charles. For udover at gerne vil høre din version af en kejserpingvin, så vil jeg gerne give dig muligheden for at deltage i verdens første fælles arrangement for studerende i Esbjerg. Jamen, må jeg tage min ven med? Det må du bestemt, og hvis du gerne vil deltage i arrangementet, så skal du samle et hold på minimum 5, maks 7 spillere. Jamen, kan vi vinde noget? Det kan man bestemt. Der vil være præmier til vindere, tabere, bedste udklædning, bedste slagsang, osv. osv. Jamen, vil der være enten dodgeball? Ja, selvom du ikke er deltagende i dodgeball-turneringen, så kan man stadigvæk deltage i en masse andre aktiviteter, der er på hele pladsen. Heriblandt kan nævnes